Mor, du skynder dig. Jeg er lavet fedt, du skynder op, okay? Skal du mor skynde arbejde? Ja. Jeg må mor mig først. Jeg lærer at tage bedre alt, okay? Men jeg beder den anden dag læse, at jeg er i sammen, hvad sandt? Det er bare smidt den der skalderbørn i. Nej, ikke noget æg. Nå. Smidt den der skalderbørn for at kigge der. Ja. Ja. Stille hår, ja. Bare tage papir og tage fisk, så det ikke skidt. Yes. Godt. Fint, fint, fint. Det er bare at lave. Vent! Nej, ikke sådan. Så nå, også sådan. Fint, fint. Bare bor fingre. Nå. Bor mig i kanæven. Nej, ikke mere. Det er sådan en lampør og nattøj. Nej, så bare ben ud. Viser ben. Tang-yang. Tang-yang. Ja, så mit ude. Og viser fisk. Ngam, ngam. Ngam, ngam. Ngam, ngam. Ngam, ngam. Suøj, suøj. Suøj, suøj. Fint. Se mit der. Au. Se mit der. Ja, så tag en anden. Vi så til arbejde, okay? Okay. Mor, vi så til... Du går skyndere arbejde. Vi så til arbejde. Ja. Vi så til arbejde, mor, okay? Ja, okay. Fint, fint. Så bare grænser. Nu er så slik her, så kan jeg ikke se fisk. Das Wort.